Jeg vil bevise formlen for hældningskoefficienten, som har formlen a er lig y2 minus y1 divideret med x2 minus x. Her ses det, at a har punktet x1, y1. Det er her a. B, den har forskriften x2, y2. Trekanten her, som hedder APQ, viser en retvinklet trekant. Når man går ind hen af x-aksen, går man hældningskoefficienten op af y-aksen. Det er det, vi forsøger at beskrive her. Nu kan man se, at den lille trekant, som er ABQ, er det samme som den store trekant ABC. Her gælder det samme for begge trekanterne, da det er to ensvinklede trekanter. Det vil sige, at alle vinklerne her, det vil være det samme i begge trekanten, om det er den store eller den lille. I formen her ses det endnu tydeligere, at AP er lig 1. Det ses her. AP er lig 1. Det er, når man går ind hen af x-aksen. PQ, der derimod går op af y-aksen, når man går ind hen af x-aksen, den er A. Det vises her. AC, altså i den store trekant. Det her, der vil A her, x1, og C, det er x2. Her, der vil det så hedde x2 minus x1, som vi kan se i formen heroppe. BC, det er derimod det, man går op af y-aksen. Det er hældningskoefficienten. B her og C, det hedder y2 og y1. Her ser forstørrelsesfaktoren f, hvor der så f er lig med AC divideret med AP. Det er de lavet i et tal her, hvor de så sætter som A, det er lig x1, den er her. C, den er lig x2, den er her, divideret med 1. Hvis vi så skal opløse 1, jamen så ganger vi med 1 på begge sider, så den er opløst, så det vil være lig x2 minus x1. Det er den her. Formen her, den viser akkurat det samme. Her der er vi bare henne ved y-aksen i stedet for x-aksen. B, den er her, y2 minus y1, som er C, divideret med A. Nedenunder her, der har vi formlerne, vi lige har sat ind. Den første formel og den anden formel. Her vil vi jo gerne have A til at stå for sig selv, så vi ganger med A. Det kommer til at stå her foran. Vi har ganget med A på begge sider, og A kommer til at stå foran. Så nu vil der stå her A parentes x2 minus x1 er lig y2 minus y1. Det er den, der var heroppe. Altså her viser vi faktisk, at det er det samme. Når vi så går hen her, så vil vi jo gerne have, at A kommer til at stå for sig selv. Det vil sige, at vi skal dividere med x2 minus x1 på begge sider. Altså bliver det A er lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1.